Hej og velkommen til min kanal. Mit navn er Carsten, og jeg taler jo tit om musik her på denne kanal. I denne her episode skal det omhandle mine indkøb i uge 17. Og her fik jeg muligheden for blandt andet at købe en rimelig samling fra det samme band. Et band, som også er fra min ungdom. Ja, sen teenager. Først i 20, mellem 20 og 30, altså. Mens man endnu enten gik i gymnasiet eller gik på universitet, eller hvad man nu kunne lave dengang. Dette vil jeg nu gennemgå, og hvis I ikke tidligere har abonneret på min kanal, så vær venlig at gøre det. Det vil hjælpe mig meget, og hvis I trykker på klokken for neden, så vil I også kunne se, hver gang jeg uploader noget nyt. Denne her er så uge 17, og den første jeg vil vise er her, Asia, Then and Now. Det er sådan et nummer, eller et CD, hvor du har en masse af deres hits, plus 3-4 nye numre. Og jeg kunne godt lide Asia, og det står jeg ved. Og det her er ikke måske nogen super CD, men jeg fik nogle enkelte nye numre på, og derfor måtte jeg investere i den. Så havde jeg muligheden for at købe 4 CD'er med det samme band, og jeg vil gerne prøve at vise dem. Selvom det er meget svært at se, hvem det er. Jeg prøver lige at skrue lidt herover. Nå, det hjælper ikke ret meget, kan jeg se. Jeg prøver at holde den her. Det er meget svært at se. Men det er Marshall Tucker Bands debutalbum fra 1973. Og det er et CD, som vitterlig synes jeg var en flot debut, med for eksempel nummeret Take the Highway, som de også spiller en del live, Ramblin', og så er der et ekstra nummer på, som hedder Everyday, som er sådan et bonusnummer, fordi det her er en remastered version. Men det var den første med Marshall Tucker Band. Det næste jeg fik fra Marshall Tucker Band, og det er nemmere at se, det er Soul Searching, som er fra 1975. Og her har vi f.eks. Fire on the Mountain, Virginia, Bob Away My Blues, Searching for a Rainbow. Altså nogle af deres meget store hits. Marshall Tucker Band, Searching for the Rainbow. Det næste, og det er igen Marshall Tucker Band, og det er Southern Spirit, som er fra 1970. Og der har man for eksempel Country Road, man har Special Lady, No Mercy, And This Hills, Modern Day Man, bare for at nævne nogle eksempler. Og igen, Marshall Tucker Band, hvad er det for noget musik? Jamen det er en blanding af sydstatsrock, country rock og blues musik. Og som sagt, jeg havde blandt andet The Long Hard Ride og Soul Searching på kassettebånd fra Skandinavisk Musikklub. Så derfor synes jeg, at det var på tide, at jeg begyndte at få lidt Marshall Tucker, men de har bare været utrolig svære at få fat i Marshall Tucker Band her i Europa. Og så derfor, da man så fik lejlighed til at købe 4, og jeg har kun vist de 3, så kommer den sidste her. Det er Marshall Tucker Band live in English Town, New Jersey, optaget den 3. september 1977. Jeg vil straks sige, at det her lydkvaliteten på den her er måske ikke den bedste, men det er stadigvæk et fint lille livealbum med Marshall Tucker Band. Og lad mig sige, at det er sådan, at Marshall Tucker Band er stadigvæk aktiv. Jeg har set, at de turnerer forskellige steder i USA pt. Og til sidst, og ikke mindst, så fik jeg fat i endnu en Strops album. Det er svært at se igen, det her skinskær. De hvide ting er ikke så nemme at se. Men det er From the Witchwood med Strops, og det er det album, hvor Rick Wakeman er med på keyboards. Og det er igen et ganske glimrende album. Man har for eksempel nummeret The Hangman and the Papist, Cannondale Amongst the Roses, og så er der et bonusnummer, som hedder Keep the Devil Outside. Et godt album, det er fra 1970, og er Strops med
Rick Wakeman. Se, det var det, det kunne blive til i denne her uge. Jeg har stadigvæk en CD, jeg har bestilt. Hvad skal jeg til at tænke mig om? Ja, jeg tror, jeg bestilte den 2. maj, og den er stadigvæk dukket op nu her i dag. Så jeg håber snart, den dukker op. Det er med en album fra Timothy D. Smith fra The Eagles, som er et af hans soloprojekter, der hedder Amendo Mondo, something like that. Så det var alt, hvad jeg havde her denne gang. Som sagt, lad mig få jeres kommentarer. Hvad mener I om Marshall Tucker Band? Hvis I har nogen mening om det, og til vi ses igen. Tak for denne gang.